Der ned, hvis du kan klare den. Det er ikke det der med at trække den ind. Nej. Det er med at holde den. Jeg tror, jeg er omkring noget nu. Det er du også. Du skal lige om på den anden side af ham. Nu taber du ikke stangen. Kommer der. Den er, det er en handen, den der. Den er stor, man. Kom i slag, det er en handen. Hold kæft, den er stor, man. Du er fri. Det er bare, ophængeren med arven på. Kunne den godt lide. Vi får den op, så vi kan se. Vi kan ikke mere. Vi er færdige. Den er sat nemt vokst. Okay. Den tager arven. Det er færdigt. Ej, det skal holde til to, mand. Og det er sabende fint.